I den her video præsenterer jeg et bevis for, at den naturlige eksponentialfunktion e i x'te er differentiabel med differentialkvotienten e i x'te. Inden vi kigger på beviset, så lad os lige repetere, hvordan den naturlige eksponentialfunktion er defineret. Her har jeg tegnet grafen for eksponentialfunktionen med grundtallet a, og jeg kan variere a. Og så kigger jeg på hældningen for tangenten til grafen i punktet 0,1. Det er jo sådan, at alle eksponentialfunktioner går igennem punktet 0,1. Når jeg sætter x lige med 0 ind her, så står der a i 0, som jo er 1. Og nu interesserer jeg mig så for, at tangenthældningen bliver 1. Jeg kan se, når jeg varierer værdien af a her, grundtallet, så kan jeg både få værdier frem af tangenthældningen, der er større end 1 og mindre end 1. Og nu vil jeg se, om jeg også lige kan ramme 1. Og hvis jeg tager lidt mindre skridt, så kan jeg se, at sådan. Her var altså en værdi af a, hvor tangenthældningen er 1. Og den værdi af a, hvor tangenthældningen bliver 1 i punktet 0,1, det kalder vi Eulers tal e. Og nu ser det godt nok ud som om, at e her har 4 decimaler. Det har det ikke i virkeligheden, det er en uendelig decimalbryg, men her er i hvert fald en tilnærmelse til tallet e. Så det er definitionen på den naturlige eksponentialfunktion. Det er den eksponentialfunktion, som har Euler-tallet e som grundtal, og det er den eksponentialfunktion, som har den egenskab, at tangenthældningen i punktet 0,1 er 1. Vi kan også sige det på den måde, at differentialkvotienten i 0, den er 1. Tilbage til beviset. Beviset for differentiation af e i x'te, det bygger på tretrinsreglen. Og i tretrinsreglen, der har vi jo altid, der har vi til regel sådan en figur her at gå ud fra. Jeg har tegnet grafen for e i x'te ind, det er den blå. Og så kigger jeg på et vilkårligt punkt x, e i x'te på grafen, og så kigger jeg på et nabopunkt, hvor x har fået tilvæksten h, det vil sige x-værdien er x plus h, og y-værdien er e opløftet i x plus h. Så jeg har to punkter på min graf, og så kan jeg tegne en sekant, og så kan jeg lade h gå mod 0, og så bliver sekanten mere og mere til tangenten, som jeg har tegnet her med sort. Så det er det, vi vil skrive op nu. Så første trin i tretrinsreglen, det er altså at beregne funktionstilvæksten, altså tilvæksten fra e i x'te til e i x plus h'te. Og der kan jeg reducere lidt ved hjælp af en potensregneregel, kan e i x plus h skrives som e i x'te gange med e i h'te. Og så ser vi her, at der er to led, hvor e i x'te er en fælles faktor i de to led, så det kan, der kan e i x'te sættes uden for en parentes. Og jeg har, at funktionstilvæksten kan udtrykkes som e i x'te gange med parentes e i h'te minus 1. Næste trin i tretrinsreglen, det var at kigge på sekanthældningen. Og det er jo funktionstilvæksten divideret med h, hvor h er tilvæksten på x. Den kan reduceres en lille smule eller omskrives en lille smule ved, at e i x'te her kan flyttes ud foran brøkken. Og endelig sidste trin i tretrinsreglen, der lader vi h går mod 0, og så kigger vi på sekanthældningen. Hvad sker der, når h går mod 0? Sekanthældningen kalder vi også nogle gange for differenskvotienten. Og hvis nu vi kigger på den her differenskvotient, så kan vi se, at e i x'te, der optræder h slet ikke, så den kan jeg faktisk sætte uden for min grænseværdi. Det er det, jeg har gjort her. Fordi så må jeg kunne udtrykke grænseværdien som e i x'te gange med grænseværdien af det her lidt simplere at udtrykke den her brøk e i h'te minus 1 divideret med h. Så hele grænseværdien kalder jeg jo for differentialkvotienten. Så det jeg sådan set mangler at vise, det er at grænseværdien af brøkken her er lige med 1. Fordi så er vi færdige. Så står der jo, at differentialkvotienten er e i x'te er lige med e i x'te gange 1. Det er jo sådan set det, vi gerne vil vise. Så vi mangler altså bare at vise
den her sidste påstand. Og der får vi brug for definitionen af den naturlige eksponentialfunktion. Og den definerede vi jo som den eksponentialfunktion, der har tangenthældningen 1 i punktet 0,1. Så det er jo en definition. Så her postulerer vi altså, at der faktisk findes en eksponentialfunktion med den egenskab. Vi har sandsynliggjort det ved at kigge lidt på en GeoGebra-animation, men det er i bund og grund et lidt blødt punkt i beviset her. Men vi siger nu, at vi tror på, at der er en eksponentialfunktion med tangenthældning 1, og at det er den naturlige eksponentialfunktion, der har den egenskab. At tangenthældningen 1, det betyder jo, at det er differentialkvotienten i 0, som er 1. Og differentialkvotienten i 0 er jo det samme som grænseværdien af sekanthældningen, når h går mod 0, af den sekant, som skærer igennem grafen i punktet 0,1, så derfor her e i 0, og et nabopunkt e i 0 plus h, som vi har her, eller hvor x er h, og y-værdien jo så bliver e i 0 plus h. Og e i 0 er jo det samme som 1, og e i 0 plus h er jo det samme som e i h, så at denne her grænseværdi er lige med 1, det er altså ensbetydende med, at grænseværdien af denne her brøk er lige med 1. Og det var jo den, vi kiggede på heroppe. Så nu har vi altså set efter, at den her grænseværdi er 1, og derfor er vi færdige med beviset. Vi har nu vist, at differentialkvotienten for den naturlige eksponentialfunktion, den er lige med e i x'et.